Hej folkens, velkommen til 3. december, wow! Hvorfor starter min optagelse ikke? Det ved jeg ikke. Det gør min, den virker fint. Hej folkens, velkommen til 3. december, Okay, bare nok. Og ja, samme dag jeg optaget. Fuldstændig. Ved du hvad jeg lige har fundet? Nej. Mad? Nej, jeg har fundet... Pis. Jeg har fundet noget godt noget, men jeg godt kan lide. Hvad? Vi kan jo kigge her på øen. Okay. Altså, jeg kan sige, med min texture pack, så ligner det... Slægtstok. Ja. Har du egentlig også den der juletexture pack på? Ja, specs. Selvfølgelig. Det er bare, det er tradition. Ja, skal man have på. Du ved godt, da jeg spillede med den, ikke? Eller da det var, vi lavede sidste gang, ikke? Ja. Jeg spillede med den til helt indtil 26. februar. What the fuck? Fordi jeg elskede den så meget. Sådan, Lucas. Den er fucking fantastisk. True love, just shown to a texture pack. I love it. Jeg tænker, jeg vil lave en kælder. Ja, så gør du Det gør det. jeg. Jeg graver ned, for jeg graver ned. Dum. Så graver jeg. Jeg er ude og hugge clay med min dør. Men dør. Ja. Nå, prøv at komme TP til mig. Hvorfor? Der sker ikke noget. Bare godt. Ej, for satan. Nej. Der var vand. Dør du? Jeg overlever. Det er bare TP til mig. Prøv at se. What? En dør her. No. Og så er der luft. Og så kan jeg hugge clay under vand. Oh, very smart. Jeg har en dør, 2 sekunder. Jeg bare rolig, jeg har 2 ekstra. Prøv at se, og så kan jeg, uanset hvor dybt vandet er, så kan jeg bare hugge clay. Og man gør det også super hurtigt, så, eller ikke super hurtigt, men ikke super langsomt. Ja, det er jo godt. Jeg ved sgu, hvad vi gør. Det er et herregodt trick. Fordi der, hvor jeg hugger, ikke? Det er sådan lige der, hvor der er det... Alt Ja. vandet der er, ikke? Men man kan selvfølgelig også gøre det gamle trick med spanden, du ved. Hvordan? Man tager en spand med, og så klikker man på bunden af havet, og så tømmer den i princippet spanden. Og så når du klikker, så skal du klikke lige der, hvor du står. Så bliver det lidt sekund ild, og så får du fuld ild igen. Nå, ja, det kender jeg ikke. Det er en klassiker. Ja. Men den her med døren, den er smart, fordi den bliver ved med at være der. Den forsvinder ikke. Det er præcis. Der skal du ikke tænke over ild overhovedet. Nope. Og hvis det nu er, du skal ud, så gør det jo ikke noget, fordi at du kan jo ikke dø, så. Netop. Det er jo bare fedt. Så. Og så. 2 bricks for the wins. Nice. That's very nice. Men jeg ved bare, at ud over min julekalender, så laver jeg også andre videoer. Tænker jeg i hvert fald, jeg vil. Ja, man kan aldrig rigtig vide med mig. Nej, og man kan heller aldrig rigtig vide med mig. Men jeg har jo 2 julekalender kørende nu. Ja. Og jeg er rigtig langt med dem alle. Og dem kan du ikke svigte. Og det gør... Og jeg svigter hverken dig eller Mads. Svigt Mads, hvis det skulle være noget. Jeg svigter hverken dig eller Mads. Ja, hvis du svigter en, så vil du svigte Mads. Eller skulle du svigte Mads, fordi jeg tvinger dig. Plus jeg har en kniv. Ja, okay. Så stikker jeg. Plus at jeg kommer hjem til dig på et eller andet tidspunkt. Jeg kommer hjem og voldtager dig. Ew. Hvad? Hvorfor vil du voldtage mig? Er du gay? Nope. Jeg gamer. Jeg tænker også, at... Nu har det jo været første advent, faktisk.
Hvad? Det har jo været første advent. Men jeg ved ikke, hvad tror du? Tror du julemanden han ved noget til det her? Om han vil komme med nogle adventsgaver? Skal vi ikke håbe på det? Ja, det tænker jeg også. Man kan jo aldrig vide med ham julemanden der. Nej. Han sidder trods alt lige der. Han er lige der. Hvor? Lige bag mig. Okay. Der er et juletræ også. Så ja. Don't mess with Santa Claus. Har du noget mad overhovedet? No. Jeg er lav på mad. Hvor lang tid har vi optaget? Vi er optaget i 6 minutter. Okay. Hallo, jeg har mega meget clay. De her 3 ovne her, de arbejder bare ikke hurtigt nok. Så laver nogle flere ovne. Ja, eller en autosmelter. Jamen, vi er ikke nok til at lave en autosmelter. Nej. Sæt mig også for dårligt. Øj, ja. Det er også bare stadig også for dårligt. Det er sådan din skyld, Lukas. Ej. Du arbejder ikke hurtigt nok. Ej, det er min skyld. Din dumme idiot. Ja, det må du sgu undskylde. Du er sgu noget lort. Jeg hopper ned i vandet, og så bygger jeg et gulv. Ja, Okay. sådan der. Nu har vi lige fået dobblet op på ovnene. Okay. Ja, vi ses. Vi skal ud og have... Jeg går på madjagt, Lukas. Okay. Det er fint. Og hvis nogen folk vil vide det, så er den vej spawn er. Og det er nok også derfor, vi ikke går så meget hen mod spawn. Fordi der is the original spawn. Jeg har snart fået lavet et stort gulv. Og jeg har fundet for. Så kan vi lave senge. Ja. Klip de fucking får. Skal jeg komme en straks? Ja. Jeg har fundet et for. Ja, vi skal have noget weed. Ja. Smoke weed. Copyright. Nope. Det bliver først copyright efter 30 sekunder. Okay. Jeg har læst det. Og jeg har fanget fåret. Der er nogen får, så kan vi parre dem. Okay, 2 sekunder. Jeg skal nok finde noget weed, okay? Jeg får noget weed. Jamen, får de bliver da ikke tiltrækket af weed, gør de? Jo. Nå, jeg troede kun det var køer. Har du fanget dem? Hvor er det andet får? Det ligger også i hullet. Ellers så skal der vi kan have vores farm herovre måske. Ja. Skal jeg slagte den her lille bakke-ting? Ja. Vi slagter bakken. Jeg har et seed på mig. Det skal vi da plantes. Plante seed, you motherfucker. Young bombo. Så laver jeg også en hoe. Laver du en hoe? Ja. Du laver lige en killing, eller? Mhm. Jeg set home farm. Jeg tænker på et eller andet tidspunkt, så kan jeg lave en bro herover. Ja. Det kunne være mega godt. Eller hvis vi havde haft været tækket, ikke? Det kunne bare være ret sejt, så kunne vi lave sådan en bånd. Ja. Som høstede og farmede. Og så kunne man lave sådan en bånd hele vejen hen til. Det kunne være fedt. Det kunne faktisk være rigtig sejt. Ja, det må vi lige finde ud af til måske næste år. Ja. Ja, jeg er ved farmen, og den har fået lys nu. Og alt det der. Yes. Så Lukas, vi skal bare i gang med at finde nogle seeds, og vi har nogle får og sådan lidt. Så vi skal have noget seeds, så vi kan få noget weed. Og vi skal have weed, så vi kan få flere får. Ja, jeg prøver bare at flække de her. Flække den her bakke her. Nice. Det går ikke så hurtigt, fordi jeg har kun en sten, ikke? Eller sådan en stenhakke. Jeg fik et seed. Sådan. Smadrer
du lige skal... Øj, der er et får her. Hvor? Ja. Get it. Kom så, dit fede læs. Nej, hallo, skal vi ikke dræbe det her? Hvorfor? Det er ulige tal. Nå, jo, hvis man Det er det sorte får i flokken. Plus man får meat af det, så rigtigt. Ej, pis, der var endnu et får. Bare dræb det også, så. Fuck det. Jeg har slædet det. Slaying the bacon. Har du noget stone på dig? Noget koble? Ja. Ja. Smider det. Fantastisk. Gider du lige at lave en ovn? Ja, det kan jeg sgu godt. Herovre i the farming area. Nej, nu bliver I sat med. I bliver brugt for livstid til at producere flere af jeres art. Så I bliver meget. Det er jo bare dejligt for dem, jo. Ja, og til sidst så bliver I slagtet. Det var ikke fint skæld. Helt vildt. Jeg tænker faktisk en ting, vi kunne gøre, ikke? Fjerne sådan der. Har jeg ikke mere træ? Jo, jeg har mere træ. Se en ting, en ting vi kunne gøre, ikke? Hvad? Det er, så kunne vi gøre sådan her. Så der. Er det ikke... Nej, det er jo ikke sådan der mere. Så nu skal man... Lander du seedet? Sige det? Ja, du skal. Den nye måde, de har lavet findes på, det er pisse mærkeligt. Det ved jeg godt. Ja, jeg ved det også godt. Sådan. Det er åndssvagt, at de laver recipes om. Ja, det bliver også. Keep it old school. Så... Her, jeg begynder at stege det der kød der. Yes. Altså, jeg har 6 stykker her. Og 6 stykker seed. Nå for. Sådan, se. Så kan I kigge ud i vandet. Ja. Yeah. Okay, og vi er også i gang med at producere noget mad. Fail. Hvad er der? Fælset, det går ikke på fertilized. Lol. Jord. Nå, det skulle lige meget. Okay, fair nok. Minecraft fails. 2013, 2000. Ellers er det bare texture pack. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Det er det ikke. Det er 100 penge. Jeg har faktisk også 2 bones. Brum, mand. Ja. Vi skal have noget weed. Her. Vi ryger det første, og så giver vi det resten til forne. Okay, slap af dig. Her. Jeg har de sidste 2 seeds. Sådan der. Så sæt den. Sådan. Fik vi nogle ekstra seeds? Nej. Pis. Jeg tænker på et eller andet tidspunkt, ikke? Ja. Så skal vi lave lidt pænere der. Det er vi ikke ret langt inde i episoden nu? Vi er 13 Nå, okay. minutter. Heldigvis. Det er ikke meget. Nå. Det er dejligt, at vi har masser af tid. Det er det. Men det der, det går for langsomt med forne, mand. Jamen, det er jo bare indtil vi får mange får. Ja. Nå, du ved godt, de kan faktisk godt flygte nu. Ja, det ved jeg godt. Prøv at se, hvis de hopper op her. Så det her. Netop. Så er det. Men det kan de jo også herover. Nej, vent, det kan de ikke. Ja, selvfølgelig kan det. I'm trapped. Man var only not much longer. Sådan der. Hvorfor brænder du cobblestone? Fordi så kan jeg gøre den lidt pænere. Dum. Der er nogle... Er der nogle træer deroppe? Ja, der er nogle træer, der er groet op på home. Jeg går derhen. Fælder dem. Chop down those trees, yo. Der ligger meget brick her. Gør det? Rimelig. Sådan 4 stacks. Okay, det er en pæn stack. En hel omgang bricks. Ej, du skal fandme ikke prøve at flygte. Ja, det fik vi en stack og 21 bricks af. Nice. Ja.
really nice. Den. Ja. Hvordan ser det her egentlig ud derovre fra? Kan du se det? Ja, det ser egentlig okay ud. Det fejler ikke noget. Jeg laver afrundingen på hus nu. Og så lige... det er sgu lidt for kort. Hold kæft, det her kommer til at koste meget break. Prøv lige... Ja. Der bliver altså noget off-cam der. Ja. Nå, Hello. nu jeg skal faktisk kind of til at gå. Skal du kind of til at gå? Ja. Hvad skal jeg? Når du skal... Mads, ikke? Ja. Men vi optager lige færdig. Ja. Prøv at parkere min båd sådan der. Nej! Jeg kan med båd! Båd! No! That boat never loved you. But it will. Soon enough. Okay, båd. Nu styrer du dig. Jamen, Lukas, Ja. har du set vores figur? Den er lidt mærkelig. Ja. I forhold... Der er rigtig meget den vej, og det er rigtig bredt i forhold... Det er bredere end selve huset her. Det skulle lige meget. Ja, fuck it. Altså, vi kan også godt lave en længere i den dag, for min skyld. Nej, så begynder det sgu at tage for mange ressourcer. Det er helt fint, det her. Okay. Jeg har lige hegnet min båd inden. Sådan der. Sådan. Jeg tror altså ham, det er din ven, ikke? Mhm. Jeg tror altså, han brugte fly eller sådan noget for at finde herhen. Det tror jeg. Eller nej, han bor her i området her. Fordi jeg fløj vildt langt væk. Hvad? Jeg fløj langt væk. Jo du? Ja. Fuck. Lukas, jeg kan vise dig noget off-cam. Okay. Men mindre vi skal lave et lille eventyr. Jeg tænker, skal vi ikke lave døren her? Jo. Og lige i et tilfælde, så har jeg også faktisk en dør. Nej, en dør. Jeg kan lige lave en til. Det ser jo smukt ud. Fantastisk. Skide pænt. Havde vi ikke fået det her? Jo. Vi havde. Lukas, forestil dig, det har taget cirka 3 episoder at lave det her. Så lige prøv at regne lidt på, hvor mange episoder det her kommer til at tage. Det må vi lige få gjort. Det, du skal tænke på, det bliver bare lige indtil. Og det skal, Ja. heller ikke, det skal jo ikke være 40 millioner blokke højt. Nej. Jeg tænker 2 mere eller sådan noget. Ja. Jeg tænker, det må gerne være 500 blok høj. Eller noget i den stil. Ui. Jeg går lige over og tjekker til weedet. The wheat is progressing. Så lige det derovre også. Er det ikke her? Men Lukas, der er et lille problem. Forerne, de vokser... der voksede den. Ja, vi har 3 store får nu. Okay. Den er lige vokset lige på cam. Det er fordi, at... du ved, det gror meget langsomt til græsblok. Alt det hvide, det er græs. Ja, det ved jeg godt. Og der skal være... de spiser græs for at kunne vokse. Ja, det ved jeg godt. Hvor meget uld har du? Jeg har 2. Så har vi nok til at lave senge. Nice. We also needed that. Har du noget mad? Nope. I'm starving.
Gider du at breed dem lige med noget weed? Jeg har kun et stykke, Okay, så jeg kan ikke rigtigt. jeg venter på. Men en anden ting, jeg gerne vil. Hallo, vi kan tage på monsterjagt. Ja, det var lige det, jeg tænkte. Men jeg kan ikke sprinte, så... Jeg kan lige. Så hvis du finder noget zombie-hjerne... Ja, jeg har fundet et skelet. Flægt, det gav mig en bog. Øj, æderkop. Spiders. Fik string? Jeg fik et Øh, jeg fik ikke noget så. Vi skal have fiskestang. Ja, det er lidt, jeg tænkte. Det er lige pt. Vores, det bliver nok vores madressource, indtil vi har fået rimelig mange får. Ja, Jeg har altså kun 3 hjerter. Fuck! Løb. For satan. Lukas! Hvor meget liv har du? Et hjerte. Bare gå home. Jeg tror bare, vi går home og sover. Eller hvad? Jeg kan ikke flække et skelet. Nej, er det... Fuck! Okay, jeg gør det. Ja, jeg fik det. Jeg homede. Jeg har 2 bones nu. Laver du 2 senge? Jeg har stadig kun 5 stykker uld. 2 sekunder. Men du kan lige smide det i hovedet på mig. Ej, du har ikke 5 stykker. Du har 7. Fuck! Jeg er død. Få det til at være dag, please. Du skal sove, før jeg kan. Jeg er tilbage. Please, mister, place the beds. I want to sleep. Sådan der. Thanks God. Skal vi sove sammen? Ja. Nej, Kalle er nu gift. Ja. Nu bliver vi kastet ud i et langt og usikkert ægteskab. Det kommer ikke til at gå godt. Nej. Der kommer mange skænderier. Ja. Jeg har zombie-jern. Giv mig det fucking zombie-jern. Var det inde i huset? Nej, det var i farmen. No! My sheep! My stuff. I'm back. Nej, der får der sluppet fri. Forerne løber. Bare lige, jeg prøver at spærre dem inde. Ja. Der var et spor for spærret inde nu. Forerne er spærret inde, skynd dig. Fuck. Lorte får. Fuck! Gå væk. Ja. Hop. Ja. Holy shit. Motherfucker. Ja, det må jeg sgu nok sige. Fucking creeper lord. Nå, det er faktisk også alt for den her episode. Den er faktisk taget længere, end den skulle. Hvor meget? 23. Ja, okay. Men folkens, I kan da godt til sidst igen. Det her var episode 3 af mig og Lukas julekalender. I kan da godt til sidst igen. Er der ikke lige noget, du har glemt? Jo. 1, 2, 3. Nu. Det er jul. Det er cool. Det er nu, man hygger sig bedst. Vi ses. Ha' en god jul. Ja.